Vi har ikke sådan en stor drøm om, at det skal være en kæmpe kæde. Vi elsker det lokale. Vi elsker os selv at kunne være her. Og komme ned og kigge til det. Og have en finger på pulsen. Hej lokalt til min fyn. Jeg hedder Louise, det her er Amanda, og nu vil vi vise jer Butik Karma. Kom med. Vi er ved Butik Karma, og jeg hedder Amanda, og er indehaver af butikken sammen med Louise. Jeg er 29 år gammel, og er gift og har 3 børn. Jeg har en marketingsbaggrund fra SDU og en multimediedesigneruddannelse. Har en anden butik, lignende den her, der hedder Børnetorvet. Og så åbnede vi den her, eller overtog den her 1. juni 2020. Jeg hedder Louise, og jeg er 21 år og har butikken her sammen med Amanda. Jeg startede med at lave nogle YouTube-videoer, da jeg var 12-13 år gammel, og har sidenhen bygget en platform op på Instagram og YouTube. Ja. Louise startede med at arbejde hos mig også på Børnetorvet. Og så fik vi muligheden her, den gamle indehaver, prikkede mig på skulderen efter første coronanedlukning. Og så prikkede jeg Louise på skulderen og spurgte, om hun kunne være frisk på at gøre noget ved det, fordi at den havde potentiale, men den var ikke potentiale, der ikke sådan var blevet udnyttet. Så 2 uger efter stod vi med nøglerne til butikken. Det gik stærkt. Ja. Ja. Hun ville ud, og vi ville ind, så det var så fint. Jamen, her er der butikken og vores kasse her, hvor at, vi betjener vores søde kunder. Og selve rækkerne, hvor alle vores stande er, det er bare nedad hver gang, hvor at der er 144 stande i hele butikken. Mm-hmm. Vi har sådan et glasskab, hvor at man kan sælge lidt mere high-end ting. Så vi har Louis Vuitton eller nogle ure, så er det låst. Og hvis vi skal helt tilbage, så startede det jo på, at jeg havde åbnet Børnetorvet og får ansat Louise. Arbejder sammen i 1,5 års tid, hvorefter Louise hun går fuldtid på sin influencer. Så går der 1,5 år, tror jeg, derfra cirka. Lige knap, ja. Er det ikke rigtigt? Jo. 5-6 måneder? Ja. 5 måneder. 5,5 måneder. Det passer nok meget godt. Ja. Hvor at, jeg så bliver prikket på skulderen og spørger, fordi at jeg havde noget kendskab til hende, der havde den før, om jeg kunne være interesseret i at købe butikken. Det synes jeg jo var en mulighed. På trods af, at jeg lige inden havde sagt, at vi har jo haft corona lukket, også på Børnetorvet, og havde fået sagt til min mand, aldrig mere fysisk butik, og det var simpelthen, det var jo hårdt, at skulle have lukket på uvist tid. Men så kom den mulighed, og det var åbenbart en mulighed, vi ikke kunne sige nej til. Så det var der, den startede. Vi kender konceptet. Det er et godt koncept. Der er så meget mere levetid i det tøj, der er derinde, at vi vidste, at det kunne mere. Der var ikke, der var ikke så meget gang i butikken dengang. Jeg tror, så det vi var tænkte, det, vi kunne se potentialet i det. Ja, jeg tænkte, det skulle vi ind og fikse. Det var fixergenet, der kom ind i os og tænkte, tag det op til en helt ny højde. Ja. Ja. Og hvorfor lige genbruge så? Jamen, altså, nu kendte vi jo til det i forvejen fra Børnetorvet, og havde stået med det, og det fungerer. Ja, det fungerer. Det tøj, der man tænkte, det skulle ud, eller man havde det i klædeskabet, uden at tænke, at det kunne bruges længere, det får lige pludselig et helt nyt liv. Den bluse, jeg har på, det er en, du har købt hernede. Ja. Og nu har jeg købt den, efter du satte den til salg hernede igen. Ja. Så tænk, hvis man bare havde tænkt, at det skulle smides ud efter første gang, eller ja. Jeg synes også personligt selv, at man kan finde nogle unikke ting hernede, også selvom det måske er en gammel sæson og sådan, men lige pludselig så er der nogle eftertragtede bukser, som alle vil have fat i, og
de bliver ikke produceret mere, så kan man finde dem hernede. Eller den der trøje, er der også sindssygt mange, der har spurgt, hvor den fra, når man har den på. Altså, ja. Jeg synes, det er mega fedt, at man kan finde nogle lidt mere unikke items sådan her og der, af hvad der lige dukker op. Og sådan, det kan godt være, at man ikke kan gøre det helt store miljømæssigt nogle gange, men mange begge små. Yeah. En lille ting her, som er at komme herned og shoppe eller sælge ud af sin ting, det betyder noget. Ja. Så er der lidt flere smykkehylder. Man kan sælge smykker. Yeah. Så kan man booke en smykkehylde og sælge smykkerne her, så man ikke har dem på standen selv. Ja. Yeah. Der er prøverum i butikken. De er begge to ved at blive benyttet lige nu, så jeg tænker ikke, at jeg skal åbne dem. ting, man fortryder, hænger folk her, eller hvis det ikke lige passer, så hænger man det der, og så har vi vores søde unge piger, der går og hjælper os med at hænge det på plads. Og hvad er det, de plejer at kalde vores butik? Sådan labyrint-agtig? Ja, lidt labyrint-agtig. Vi har mange små hyggelige rum. Gange. Ja. Butik Karma i sig selv er jo en loppebutik, så med butikken der prøver vi jo at vise, at genbrug skal være nemt, og at det ikke behøver at være slidte klæder. Det kan være fede ting, du finder herinde, det kan være moderne ting, og tøjet har så meget levetid endnu. Udover det, altså bæredygtighed er jo også en af tingene, vi godt kan lide. Vi gør det nemt at sælge og købe brugt, og at menneske køber smid ud princippet. Derudover tror jeg også, vi rigtig godt kan lide at sætte det aftryk, der viser, at unge kvinder og piger også kan gøre, hvad de vil. Og hvis de drømmer om at starte noget, eller hvad som helst, hvad de nu end skulle drømme om, så vil vi gerne vise dem, at det kan man godt. På trods af børn, eller kommende barn, eller, ja. Alting er muligt. Det er altså muligt, og det behøver ikke at være enten eller. Mm. Da vi overtog her, var jeg på barsel. Ja. Barsel. Ja. Ja. Var der ikke så meget mere af. Men det blev stoppet. Ja, altså, du ved. Så var hun med på armen. Hun var med på armen, og du ved, det var ikke mig, der arbejdede. Vi var her. Det var stadigvæk nogle af de gamle ansatte. Så det var ikke, fordi jeg kunne stå ved kassen og tage imod. Vi gik ture med barnevognen også og havde hende med. Men det var jo stadigvæk at være her og se og få ændret stemningen også. Og bidrage på den måde, ja. Jamen altså, helt grundlæggende, så handler det jo om, at man kan købe og sælge brugte ting. Brugt tøj, accessories, sko, tasker. Det hele, smykker. Smykker, ja. Alt muligt. Man booker en stand, og så kan man taste sine prismærker ind online. Og så når man har gjort det, så kommer man ned i butikken og henter sine mærker, kan klargøre hjemmefra. Og så når man skal sætte standen op på den dato, man har lejet den til, så kommer man ned, smækker det hele op på et stativ og kører hen til standen og hænger det op. Og så klarer vi egentlig salget derfra. Mm. Vi har 144 stande, ja. Fuldt booket. Ja, ja, så det er det. De er godt fyldt ud alle det sammen. Det har de faktisk været siden os, vi har overtaget, så der har ikke været noget tidspunkt, hvor man sådan lige kunne få en stand for dags status. Det synes vi også er, det viser os, hvor meget de støtter og bakker op om det. Ja. Ja. Flere sko, og igen, det er de her labyrint-agtige. Vi synes også, det er noget af det, der gør det hyggeligt. Det er, at der så igen er et lille rum. Der er to prøverum her, så i alt har vi 4 prøverum. Og ja. Det gør det sådan lidt hyggeligere, end hvis det bare var en stor, kæmpe hal, føler jeg, at der er lige de her små gange. Der skal selvfølgelig ikke være pletter eller huller eller sådan noget i tøjet. Det må ikke være defekt, en lynlås, der mangler, eller sådan, også for at holde niveauet på det, vi gerne vil vise, at genbrug kan være. Ja. Skal være her. At det er noget ordentligt tøj, de får for penge. Mm. Eller tasker eller sko. Ja. Om det spænder virkelig bredt, hvem der kommer og har stand hernede. Altså det er
ja, alt fra unge piger til ældre damer, faktisk. Jeg vil sige, vi har mange i sådan, er de 20'erne eller sådan? Ja. Ja. Vi har mange, der måske er studerende og har et studietid. Ja. Studiejob ved siden af. Studietid. Okay. Vi har mange, der er studerende og har et studiejob ved siden af, eksempelvis. Ja. Men vi har også den ældre kvinde. Ja. Vi har moren, vi har pensionisten, vi har faktisk lidt af det hele. Ja. Vi har ekstra small og størrelse ekstra large. Der er faktisk et meget sådan bredt spænd af typer hernede. Jeg kan se, der hænger lidt rundt omkring på væggene. Hvad gør I ud af indretningen her? Jamen, det er også noget, ja, pigerne også får lov til at være med til. Lige nu har vi noget julepynt op, hist og pist. Så også alt efter, hvad vi lige har i butikken, så har vi valgt at have nogle tasker hængende, som vi lige synes kunne være en måde at vise dem fra på. Og ja, så samler vi nogle gange træningstøj på et stativ, eller vinterjakker, eller ja, så hvad det passer ind. Vi har fået ja, nogle plakater op rundt der. Ja. Så bare for at give lidt hygge igen, det er den lokale følelse, det er ikke en kæmpe stor hal, vi har her. Det er bare vores lille butik med alle de små Narnia-gange, som man siger. Der er tit der er nogen, der spørger, om der lige skal være en manderække, men ja. Men det er der altså ikke lige nu. er det muligt, at der kommer det på et tidspunkt? Jeg tror, de havde det lidt, før vi overtog. Der er bare ikke nok volumen i det. Og så tror jeg, hvis der er nogen, der skal gøre det, så skal de have en ren mandebutik. Der bliver nødt til at være nok til den. Ja. Ja. Men det er også derfor heller ikke helt på samme måde som kvinder, synes jeg. Dit sag siger i hvert fald ikke lige så tit, lad os hoppe ned i weekenden i butik Karma. Det tror jeg ikke. I hvert fald ikke lige der mere. Man kan ikke helt fundet sin vej til manden. Sådan den. Det tror jeg, for i København også ved jeg, at der er. Ja. Så jeg tænker også, at det kunne sagtens være noget. Det er bare det der med at have nok til, at de gider at tage turen til dig. Så hvis vi har en række eller to rækker med tøj, så har du seks stande muligvis på den ene side. Det er bare ikke nok til at tiltrække, at du vil ud og shoppe der, tænker jeg. Så skulle det være, fordi man havde 144 stande til mænd. Mm. Det har vi ikke plads. Så har vi der, hvor vores standlejr er lige nu, får lov til at gøre klar. Det er ude i vores gang, for at undgå, at vi kommer for tæt på hinanden. Så har de fået lov til at være derude lige nu med nogle borde og nogle stativer. Så når de er færdige, så kommer de ind og får hængt deres tøj op på en af de her stativer. Mm. Jeg synes, folk tager så godt imod det. Jeg tror også, det var en af de ting, vi gerne ville vise. Og du også gør meget ud af det, og du får også meget ros i forhold til at vise det frem på YouTube. Fordi man har også et ungt publikum, der ser op til. Og det at vise, at genbrug ikke behøver at være en ærgerlig ting, eller det er ikke slidte ting. Og jeg føler også, det er det, vi prøver at vise, at det kan være meget mere og rigtig fint at gå i. Det den tankegang, jeg kan huske, man havde måske dengang jeg var barn, omkring genbrug, den synes jeg er outdated, og i dag er det heldigvis ikke sådan, man tænker om det. Jeg synes faktisk, det er blevet sådan lidt en moderne ting. Altså, ja, det er en helt okay ting. Ja. Jeg synes, man også får respekt, og det er ikke sådan, hvor man tænker, ej, er det genbrug? Det er fedt. Det er sådan lidt, nej, jamen det er meget mere, du får mange flere varer ud af det budget, du måske havde til. Jeg tror også, det økonomiske aspekt i det, at man kan finde altså noget til nogle virkelig skarpe priser og få meget mere for pengene. Vi er altså blevet nære i. Vi er blevet virkelig nære i. Det er vi. Altså, det kan vi roligt sige en tur i salg H&M. Vi køber ikke rigtig noget hver gang, vi siger, vi skal på shopping, så kommer vi tomhændet derfra, fordi vi er sådan lidt, for den sum kunne vi jo have fået 7 ting, eller vi kunne have fået 4 ting, eller vi kunne have fået noget, der var sådan noget lækkert, ekstra unikt, eller et eller andet hernede. Måske også nogle mere, altså nogle dyrere mærker, som man måske ikke selv havde ville bruge 800 kroner på en striktrøje, så kan man finde den hernede til, altså ja, 200. Under det halve i hvert fald. Virkelig, ja.
vi brander os jo rigtig meget på Instagram, som også er blevet taget rigtig, rigtig godt imod. Ja, vi laver stories hver dag, poster opslag, laver de her små videoer. TikTok. TikTok og Reels. Ja, det kan de godt lide. Det kan de godt lide. Ja. Ja. Hvad er det, de godt kan lide ved netop TikTok og Reels, hvis det er dem, der fungerer ekstra godt? Jamen altså, jeg tror, det at man får lidt ekstra inspiration måske, ved at vi hopper rundt og klapper og drejer rundt og hopper. Ja. Og får sat det sammen og viser sådan, hvordan en skjorte kan bruges, eller en kjole, eller får sat det sammen med sko herfra, eller en taske herfra. Altså det bliver et helt outfit i genbrug. Men det ser lige pludselig ikke så brugt ud, at det ser pænt ud. Så jeg tænker at gøre det appetitligt for alle kunder at tænke, nå, der skal jeg derned. Vi får respons hver dag på vores stories, vi lægger ud med. Altså, så er det jo så den enkelte bluse, der bliver lagt op med en pris og en størrelse, og så hver dag skriver folk, at de gerne vil købe et eller andet, og så sælger vi det over Instagram via MobilePay. Og så kan man komme og afhente det her i butikken. Ellers så sender vi også gerne til hele Danmark, faktisk. Ja. Ja. Så det vil sige, at mange faktisk også køber uden at have været nede og sådan mærket på tøjet eller prøvet det. Og simpelthen kun ved at have set det på Instagram. Men det har simpelthen også gjort, at der kommer folk og besøger os fra Vejle, eller folk, der kommer ned og tænker, at så har de taget en mor og en datter. Og det viser også, hvor bredt det kan spænde. Og kommer de og shopper. Så tager de lige turen i en ferie, eller... Ja. På helligdag eller et eller andet, hvor man lige har en fridag. Ja. Ja. Det er fantastisk at nå så langt ud. Ja, det er virkelig, virkelig fedt. Havde I drømt om det, da I startede i sin tid? Det tror jeg. Det var bare visionen. Det var det, vi tænkte, det skulle vi da gøre. Ja. Og at det så lykkes, det er jo så... Men iværksættertanken skal jo altid være, at det selvfølgelig kan vi det. Det har vi ikke prøvet før, men det gør vi bare. Jamen, altså her på prismærket, nu det her så en helt ny trøje, kan man se, der står et lille kunde-ID, som vi kan slå kunden op på. Og så ved vi på den måde, hvem det er, at det tilhører. Og så står der selvfølgelig også et standnummer op på hver af de forskellige stande. Mange af standlejerne benytter sig af de her perler, som ligesom indikerer, hvilken størrelse det er. I hvert fald en god måde lige at få et overblik over, hvad størrelse der er på de forskellige stande, når man går og kigger. Ja. Det gør det nemmere i hvert fald for købere at komme ind og få et overblik, for det er jo ikke ligesom en almindelig butik, hvor man bare kan gå hen og spørge, om der er en størrelse 36 i den enkelte vare. Det er lidt en skattejagt, og ja, der er mange stande at kigge igennem, så når der er de her perler, gør det bare lidt mere overskueligt. Og Amanda, det er jo sådan lidt dig, der er startet som selvstændig, kan jeg næsten regne ud. Hvorfor har du valgt? Jamen, jeg tror bare rigtig meget, jeg kan lide at bygge min egen fremtid. De frie tøjler, men også kreativiteten, den har lidt mere frihed. Når du er færdiguddannet kommunikatør, så kan du starte med at rette nogle nyhedsbreve og sende en enkelt ting eller to ud, men under nogle meget faste rammer. Her har du en ret stejl læringskurve og lærer meget. Lærer meget ret hurtigt. Learn by doing, tror jeg. Og så tror jeg også bare, at vi så et marked, der skulle bruges, og vi manglede noget. Så det fik vi skabt. Mm. Ja. Hvordan er det så at være iværksætter, som man skal kalde? Rutsjebane. Det er en følelsesmæssig rutsjebane på alle leder kanter, fordi der er mange, der tænker, at det er nemt fra start til slut. Sådan er det ikke helt. Der er udfordringer, der er fejl, man laver, og der er ikke rigtig så mange andre til at vise dig vejen end dine kollegaer og partner, hvis du har en partner. Men jeg synes også, det er fantastisk. Man kan skabe noget, og det at skabe, synes jeg, er fedt. Ja. Det fedeste ved at være iværksætter og selvstændig? Hvad er det fedeste? Jeg tror, det er, at man kan tage det til der, hvor man vil. Ja. Jeg tror, at når man kan se det, man lægger i det,
hvad der så kommer ud af det på den anden side. Og jo mere man lægger i det, jo mere. Altså, ja. Det tror jeg, man kan. Noget, der blomstrer. Ja. Det, du skaber. Det, at der er folk, der siger til dig, hey, det er jer, der har Butik Karma. Hvor du bare tænker, wow, ja, du kender også butikken. At man kan sætte et aftryk på den måde, også både for folk og folk, der kender en, eller ens butik, det man laver, eller ja, det du skaber, det aftryk, du kan sætte, det synes jeg er noget fedt. Det er ikke bare økonomien i det, men ja, der er mange, der tænker, at når man, så må man tjene big bucks, og det er det fedeste, og det er det ikke. Altså, jeg synes, det at skabe er det fedeste, bestemt. Ja. Her kan man gøre sin stand klar. Så har man et stativ, og man kan bøjle op, inden man ruller det ind i butikken og hænger det op. Nu har vi snakket om, hvad det fede er ved at være iværksætter. Hvilke udfordringer er der ved at være iværksætter? Hvad er måske de knap så fede ting ved det? Jamen, usikkerhed. Ja. Du har jo ikke helt det samme sikkerhedsnet under dig, som man ellers måske har. Og hvis der er noget, der går galt, eller der er noget, der, når butikkerne lukker ned lige pludselig, som de gjorde, så det falder den tilbage på dig og mig. Mm. Ja, og skulle fikse det, og få det til at lykkes. Regningerne kommer stadigvæk, huslejen skal stadig betales. Ja, så jeg tror, det sværeste kan være usikkerheden i det nogle gange. Det kan godt være, at vi har en masse tanker om visionen, om hvordan det skal være, men at få det til at ske. Og så det følelsesmæssige aspekt, når der lige er nogle ting. Ja. Ja. Hvordan takler I det så, når der er de her usikkerheder og en nedlukning lige pludselig? Og bruger hinanden? Jeg synes også, vi er gode til, hvis den ene måske er sådan lidt ålej, eller så lidt sort for det, så er den anden god til lige at det skal op og sige, det skal nok gå. Ja, meget ja. Faktisk. Det synes jeg. Ja. Ja. Det er faktisk det, der er rarest ved at have en partner. Ja. Altså, det, man står ikke alene med det. Man står aldrig alene. I de gode tider eller i de dårlige tider. Og det vil der altid være. Der vil være tidspunkter, hvor at der er en stille dag, og man er sådan lidt, åh. Og så er det bare lige at huske hinanden på, nej, men i morgen er bedre. Ja. En typisk arbejdsuge for mig kan være, at jeg har et morgenmøde herude sammen med min butikschef i eller vores butikschef hernede. Tager lige status på, om der er noget, der mangler, er der nogle ting, vi lige skal have styr på. Så har vi det samme med børnetorvet, laver noget content, laver nogle vagtplaner, sørger for økonomien, noget indkøb. Ja, altså vi... Kampagner for dig. Ja. Videooptagelser. Ja. Hvad du ellers har. Ja. Så det er sådan en meget blandet landhandling. Jeg tror, det er sådan en rigtig iværksætter. Der er ikke nogen uger, der er ens, for at være helt ærlig. Hvis det er start på måneden, så er der nogle ting, vi skal gøre. Så er det sidst på måneden, hvor det er nogle andre ting. Er det sidst på et kvartal, er det momsregnskaber, der skal være klar. Så er der tre momsregnskaber. Hele paletten, skulle jeg til at sige. Ja. Ja. Det er hele paletten. Det sure med det søde. Ja. Hvad er det mindre? Nu siger jeg selv surt og sødt. Jeg ved ikke, om det er fedt det hele, eller om der er nogle af arbejdsopgaverne, der er mindre tiltalende. Altså, jeg vil sige, regnskabsdelen og sådan noget, det er måske ikke lige det, vi sådan er mest... Nej. Vi råber mest hurra for. Nej. Bestemt ikke. Nej. Ja, ledelsesdelen kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide personale og godt lide at have med mennesker at gøre, så den del synes jeg er fed. Regnskabsdelen med revisorsnak og diverse mindre fed. Men det skal klares, og det er jo også vigtigt, så det tager vi med. Og det er jo også der, hvor vi siger, at man lærer rigtig meget, fordi man har alle hatte på. Ja. Vi har også rengøringshatten på, og vi har marketingshatten på. Vi har, ja. Ja. Vi er HR også. Det er det hele. Det er det hele. Her har vi også nogle af de overskudsvarer fra en webshop. Ja, som også kan blive solgt ud. Mm. Så det er nye varer. Ja. Jeg
godt arbejdsmiljø, det er, at pigerne hernede, eller dem, der arbejder hernede, er glade, når de kommer på arbejde, og når de er glade, når de går hjem. Det kan godt være, at man har haft en travl dag, men stadig har haft en følelse af, at det har været fedt. Vi har piger, der kommer herned og bare har lyst til at på deres fridag at være her. Og hjælper ved kassen lige pludselig, fordi de var ude nede og shoppe alligevel. Ja. Det synes jeg, den stemning, den er fed. Ja. Og det er et godt arbejdsmiljø. Der er har I gjort for, at det er så fedt at være her på sin fridag? Det tror jeg, det er noget, det kommer både an på personerne og selve butikken og kunderne. Det der, den relation, man også får til kunderne. Altså, nogen tror jo, vi er venner med dem, hvis der er nogen, der kigger på side sådan privat. Du fortalte også om et eksempel, hvor da du var ansat, at du tænkte, du var sikker på, at jeg kendte personen. og var sådan lidt, hvad er det, er I veninder? Og var sådan, nej. Det var bare en sød kund. Ja, man får bygget et forhold op til kunderne på en eller anden måde, når man ser det meget. Og det er de samme, der kommer også til. Ja, det er det nemlig. Det tror jeg også, pigerne får. Og til hinanden. Og, de har meget frihed, tænker jeg, under andet. De får meget ansvar hernede. Man har både sociale medier at gøre, og står ved kassen med kunder. Og, nu har vi faktisk to gange ansat vores to medarbejdere, der er fyldt 18. Ja. Så vores unge arbejdere, så er de blevet ansat efter os. Hvor de, jeg tror bare, det at de vokser med opgaven, så har du dem fra lidt yngre, og så starter de med nogle opgaver, og så får de lige pludselig nogle flere opgaver. Og den ene var sådan, ej, det er bare så fedt, at jeg er blevet ansat, og I ikke har smidt mig ud. Ja. Det er da dejligt. Altså, vi har jo fået en, der kender alle facetterne. Ja. Har prøvet det måske lidt mere den ene slags del af det, og så får lidt mere ansvar, og det tager de bare til sig. Og vildt sej. Udover tøjstanden, så kan man booke accessory-hylder her, som er også ret populært og booket langt ud i fremtiden, fordi man behøver ikke at have en stand for at have sådan en her. Så det er også nogen, der laver noget selv, og scrunchies og spænder og smykker. Hmm? Jeg vil sige, at for at være butiksejer, så skal du have drivet. Så skal man kunne tage op- og nedturene på den måde. Fordi hvis du har drivet, og hvis man har lysten, så kan man. Man kan finde mange oplysninger også på nettet, eller ringe til en, der kan hjælpe en. Så det skal man nok kunne, det tekniske, eller så længe man vil det nok. Jeg har ikke sådan en stor drøm om, at det skal være en kæmpe kæde. Vi elsker det lokale. Vi elsker os selv at kunne være her. Og komme ned og kigge til det. Og have en finger på pulsen. Selvom vi måske ikke er der hver dag. Så vores drøm er ikke, at det skulle være en kæmpe kæde med 10 butikker i Danmark. Vi vil bare gerne have, at karma er god på Fyn. Ja. Og at vi lever op til den standard bare her. Så holder vi den. Det må jeg fortsæt. Gør det endnu mere indbydende. Ja. Vi er jo iværksættertyperne. Ja. Så hvis der kommer en mulighed, så er vi typerne, der oftest tager den. Vi har ikke kun karma. Hvor vi ser os selv om 10 år, det kommer meget an på, hvilke bolde, der bliver kastet op i luften. Ja. Fordi vi griber dem, som vi synes er interessante. Det må tiden vise, tænker jeg. Ja. Jeg kan ikke. Det er meget lang tid i fremtiden. Det er meget lang tid, fordi for 2 år siden havde jeg ingen idé om, at karma ville være en del af vores palette. Ingen af os. Ja. Eller at vi skulle arbejde sammen på den måde. Det vidste vi heller ikke. Så. Der er sket meget på meget kort tid, synes jeg. Jeg kan bare sige at skabe. Ja. Og skabe mere. Ja. Ikke bare karma, men diverse.